Velkommen alle sammen til endnu en episode af Farming Simulator. Jeg ved godt, der kommer meget Farming Simulator for tid, men det er simpelthen fordi, at jeg er begyndt at blive lidt syg, så jeg har ikke lyst til at spille de der skydespil og sådan noget, fordi det bliver sgu lidt for intenst. Så jeg sidder lige nu og slapper helt af i mit tøj. I kan købe sådan en t-shirt her af mig nede i beskrivelsen, hvis jeg har lyst. Der skal ikke lokkes, men det kan man. Og jeg sidder lige nu og chiller i Farming Simulator, og jeg har spillet i det her map i snart 50 timer. Og det jeg sådan er begyndt at gå meget op i nu, det er ikke så meget skovhugning, selvom vi stadig har masser af træer tilbage. Jeg kan lige vise jer, hvor mange jeg har fået fældet. Jeg har fået fældet en god chat. Og stubben her, de forsvinder åbenbart. Når de forsvinder, så længe der på marker, så forsvinder de hver gang du logger ud og ind, så I kan ikke se stubbene, hvilket er lidt synd. Men det, jeg har ikke farmet et stykke tid der, fordi det der synes jeg bliver kedeligt. Så det lyder lige værligt. Og så derfor så er jeg begyndt at passe min gris. Og min gris, de har ynglet rigtig meget. Jeg har solgt omkring 50 grise i alt nu. Og de forbruger virkelig bare strå, og de forbruger mad, og de forbruger vand, og der er simpelthen, altså når den her den først står på 120 gange tid, så er det en krig at holde trit med dem, altså de forbruger ting sygt hurtigt. Det der så er sket nu, det er, at herovre, hvor de får mad, der er de begyndt at sjaske og svine med det, og det er jeg nødt til at have en skovl op til min lille minilæser, så jeg kan få det her skovlet op i madspanden igen, så det ikke ligger og flyder. Og så her har jeg en vogn holdende, fordi så skal vi til at læse noget af det her dejlige lort. Det skal op på der, så vi kan bruge det til nogle ting, fordi det her det kan man bruge til at sprede på sine marker. Det giver gødning, det er godt mod markerne. Man kan også bruge det her til at sprede på sine marker, men man kan også bruge det her til noget andet. Fordi jeg har jo kunstgødning til mine marker. Det der hedder NPK-gødning, jeg tror det hedder natrium, fosfor, calcium-gødning. Jeg er ikke helt sikker, jeg kan ikke huske det lang tid siden jeg tog sprøjtecertifikat. Men man kan bruge det her også nemlig, og jeg har ikke sinde at bruge det her til noget, der har med marker at gøre. Men det man kan gøre, det er, at man kan tage det, putte det op i en vogn, og så kan man få noget, der hedder greenhouse, hvis vi lige går ind og kigger ind i placeables. Man kan få det, der greenhouse, det vil sige, at man afleverer vand og gødning ved sådan et sted her, og så laver de penge, fordi så dyrker de grøntsager i det, og så får man penge. Og det er super nice, dem skal vi have nogle af. Jeg har ikke sat nogen endnu, fordi jeg ved ikke helt, hvor de skal være. Jeg tænker, det er smartest at have dem tæt på farmen her, så jeg skal ligge og køre super langt, også fordi der er vand. Der er en vandpost lige deroppe på bakken der, og de skal faktisk have vand også. Så det er super nice at have dem i nærheden af grisefarmen. Vi kan faktisk gå ind og skal begynde at købe et placeable så hurtigt her. Se. Jeg er ved at have rigtig mange solpaneler, så jeg producerer ekstremt meget strøm og energi af den slags, så det er ikke noget problem. Skal vi rykke den så langt hen, det vi kan? Skal det være lige der? Sætter vi et, og så ved jeg ikke, om vi skal sætte et andet greenhouse. Jeg skal lige rotere mit kamera her, hvis jeg kan det. Det var ikke kamera rotere det her, man gør det. Så jeg lige kan se, at de står på linje med hinanden, cirka der, ikke? Så vi har to greenhouses heroppe, det koster mig lige 50.000. Men så har vi de her to, og det er sådan noget, man kan gå ind i, og så kan man dyrke afgrøder. Og det synes jeg simpelthen er så dejligt. Det er chill, det er hyggeligt, ikke? Det de så bare skal have, det er, at de skal have fyldt lort heri, og de skal have fyldt vand heri, så de kan virke. Og der kan man gå ind til den, så kan man se, hvad water leveler man nu er level er. Men lige i øjeblikket har vi ikke nogen skovl, så jeg kan ikke bruge den der lille minilæser der til at køre det der gylde over i, og det er lidt et problem. Fordi det skal jeg have, så jeg har faktisk købt skovlen, vi skal have den heroppe på en eller anden måde. Jeg har også købt den her lille blå traktor her, til at bestyre de her maskiner, der er heroppe, så man kan ikke behøve at køre en stor traktor heroppe. Men vi skal se engang, vi har faktisk her. Godt ved at tænke, wow, Gex, har du købt nye majtasker? Du har snydt. Det er ikke nye majtasker, det er bare min store majtasker, jeg har kørt herned for at hente det her nye skærebord. Fordi vi skal jo til at have majs, og sådan en majsbord her, det er ikke sygt dyrt. Men vi kan faktisk bruge det til at transportere vores skovl hjem. Så jeg har smidt skovlen ind ovenpå, og så gælder det sådan set bare om at tøffe lige så forsigtigt hjem, uden at køre ind i noget. Fordi hvis jeg kører i noget, så rører den skovl af, og så skal jeg hente den manuelt. Det har jeg absolut ikke hverken tålmodighed eller liv til. Jeg tager også lige et skilt med. Det er rart lige at få nogle skilte med, hvis man nu lige står mange sådan et. Kan vi køre hjem uden at tabe den skovl der? Det tror jeg, vi kan. Jeg kan også se den her majtask, den er meget beskidt. Det er en ældre task, og jeg har kørt rundt med et godt stykke tid efterhånden. Så lad os tøffe hjem med den her, og så farve der skovlen op ved grisene, og så er det ellers bare at lolle den resten af dagen, tror jeg. Så, jeg har den sgu stadig med. Grunden til, at jeg var oppe og hente det her skærebord forresten, det er fordi, vi skal jo til at lave majs til vores grise, så der skal man bruge et andet skærebord. Man kan ikke høste majs med det normale skærebord, man er nødt til at bruge det her. Så derfor så tænker jeg, nu hvor jeg alligevel henter det, så kunne jeg så godt købe den skovl med, så jeg kunne slippe den med. Så har jeg bare brugt, jeg har jo to af de der små loader der, så jeg har brugt den loader, der står over ved butikken, til det smidt den op på. Og så regner jeg med, at jeg bare kan barke lidt voldsomt, og så ruller den af, og så kan jeg kunne ned og hente den med vores loader i den anden ende af mappet. Det er lidt surt, at de ikke har en loader til låns over ved butikken. Det har gjort livet noget nemmere for sådan nogen som mig. Lad os smide den her, og så hente den med den anden. Lige dump den der skide godt. Det her skærebord her, det tror jeg lige er flottet sammen, fordi at det skal vi faktisk ikke bruge endnu. Det sætter vi sgu lige herover. I den sidste
plads her, så smider vi den ind her et eller andet sted, gør det ikke? Jo, lige ved siden af palleløfteren der. Der, boom, småkage, mand. Og den sat af. Og så kører vi lige over og sætter vores normale skærper på os. Og så mødes vi op ved grisene med skovl. Skide godt, så lad os lige få smidt den her skovl på her, så. Bup, så er det bare tilbage igen. Det kommer til, åh, hold da kæft, den snor rundt, man. Det er jo sindssygt, at man lige påvirker det her. Jeg ved ikke, jeg tror lige, jeg forsøger at køre den op ad det bjerg, det er sgu nemmere end at køre hele vejen udenom. Pisse fedt, så er vi ved at være der, mand. Det tog også sin tid. Vi skal lige have mere kaffe. Det er godt for halsen, hvis man har lidt ondt i halsen. Ja, det er sagt med dig. Sagt superb. Godt. Vi skal have fyldt de der drivhus med det her manure. Og jeg ved ikke, om det er nemmest bare at liste op i... egentlig taget bare at tage direkte fra bunken, og så liste direkte op i drivhusene udenom vognen. Det tror jeg næsten, det er. Men jeg skal nok have en lidt større loader på et tidspunkt. Der tror jeg, jeg skal have sådan en stor en med en kæmpe skovl på, sådan, så det her det bliver noget nemmere, end hvad det er nu. Jeg ser engang, det står sådan nogenlunde. Så lad os lige tage en ordentlig skovlfuld af det her. Så se, hvor meget de... Jeg ved ikke, hvor meget de forbruger, de der, om det er sådan noget, det ligger. Og så jo mere tid, der går, jo, sådan, jo længere tid er de om ligesom at bruge det. Lad os prøve at se, om vi kan gå ud fra det her, det skal i, ikke? Jo, det er det sgu. Åh ja, okay, en skovlfuld, det er jo næsten, hvor meget er der i nu, skal vi se. Her. Manurefed, 66%, en skovl. Okay, vi læser det sgu igennem der. Det er nemmest at læse det bare med skovlen, så. End det er at skulle læse det med den der. Hvis jeg skal have det op i vognen. Hvis jeg kan fylde dem så hurtigt med skovlen, så er der jo ingen grund til at putte den der vogn. Blande den ind i det. Sådan, ja. Det der flydende manure, det ved jeg så ikke, hvad jeg skal bruge til. Det har jeg ikke rigtig nogen plan om endnu. Så der tror jeg, at vi lige venter lidt. Så ved jeg ikke, måske kan man sælge det til et biogasanlæg. Jeg er ret sikker på, at man kan sælge det, hvis man... og flabet nok. Så de der grise der, det er en stor opgave at passe. Altså de skal fodres, de skal have vand, de skal have hø, man skal lave baller for at kunne give dem hø, man skal tømme deres manure, man skal tømme deres flydende shit og sådan noget. Jeg skal ud og have sådan en vogn garanteret til at tømme det med. Det bliver sikkert bare den største, der overhovedet er. Så jeg bare kan tage hele lortet i en omgang, og så bare dumpe hele pisset ned, man. Det vil være noget nemmere. End at skulle ligge og køre flere gange. Men jeg ved ikke, om grisene holder op med at fungere, hvis at manurene bliver fyldt. I så fald, nu får vi da brugt noget af det faste her i hvert fald. Lige få lidt mere i her. Sådan. Der kan ikke være mere i. Det er også fair nok. Jeg ved ikke, om jeg kan dumpe det her egentlig også. Det tror jeg egentlig godt, jeg kan. Fik jeg noget i der? Nej, det gør jeg ikke. Og nu fik jeg smidt. Okay, så man kan godt smide det her, hvis man får for meget med, så kan man bare lige dumpe det her igen. Det er meget lykkert, så behøver vi ikke bekymre os omkring det. Så det er, nu har vi fyldt den ene op, skal vi lige fylde den anden op, og så tager vi vores lille blå traktor derovre, og så tager vi den vandtank, der står derovre, og så får vi lige fyldt vand i dem begge to. Og så ser vi, hvor mange monies de laver. Altså, jeg ved ikke, hvor mange monies de genererer. Have no idea. I starten, der troede jeg, man kunne bruge flydende manure til dem her. Mig og Benny, vi har sådan en map, vi sidder og chiller i sammen. Det kan godt være, at jeg filmer noget af det på et tidspunkt. Vi troede, man kunne bruge sådan flydende manure, så vi begyndte bare at køre derhen. Vi kunne simpelthen ikke få det til at du, så vi fandt ud af, at det skulle være fast. Det er jo sådan lidt ærgerligt, men sådan er det jo. Nu er spørgsmålet så, om jeg kan tage det korn, der ligger på jorden oppe i fodertruerne, og så putte ind i fodertruerne igen. Det er lidt det, der er planen. Om ikke andet, så ved jeg ikke helt, hvor fanden jeg skal gøre det. Jeg bare skal sælge det, eller nu er det jo garanteret sådan noget blandet pisse, er det ikke? Lad os prøve at se en gang. Nu skal vi lige se her. Så kører vi lige herhen. Også begyndt at blive mudret her, hvor vi ligger og kører. Og så prøver vi lige at se, om vi kan skrave det sammen. Kan jeg dumpe det hernede? Det kunne jeg godt. Okay, fint nok, så man kan bare... Det er jo bare sådan, det ligger skrave lidt, så det er ryddet op jo. Plus, så burde grisen jo egentlig også få blandet foder nu, fordi at det her det er jo en masse chatter fra alt muligt foder, jeg har brugt igennem årene, så det... Gennem årene er bare mega klart. Jeg er i gang med at tømme samtidig med at skrave, det er ikke så fedt. De prøver at undgå det. Sådan der. Og fylde det op igen. Skide godt. Det skal nok blive pænt det her. Altså inden længe, så er vi jo totalt griseeksperter jo. Satan mand. De der grise der, de går for... Man kan sælge dem for 1000 stykker, hvis man ikke gider at transportere dem. Åh, pis. Det er meget den skov, det er pludselig mand. Kan man sige, nu rydder vi bare lidt af det op, og så gemmer vi sgu resten af det her til et andet tidspunkt, altså. Så spændende er det her heller ikke. Det er ganske almindelig vedligeholdelse. Skide fedt. Godt, lad os lige prøve. Jeg vil gerne lige prøve noget nu.
Jeg sætter lige den skovl her et sted. Jeg tror, jeg sætter den her, så kan den stå her. Så er den klar til, når vi skal bruge den til et eller andet. Bum, det er skide godt. Så bakker vi den herind. Bup. Og så skal vi lige finde den lille blå traktor der. Vi har også gang i noget høstning, det skal vi også lige holde øje med. Jeg synes, man bliver meget hurtigt stresset, når man er begyndt at få en gård på den størrelse, min er. Så bliver man ekstremt hurtigt stresset, fordi der er så mange ting, der bare kører hele tiden, du skal holde øje med. Og alt muligt. Det er virkelig en ordentlig portion af ting i hvert fald. Lad os se, hvordan har grisene det nu egentlig. Jeg skal lige tjekke her. Productivity 0. Pigs own 20. Og det er, fordi de ikke har mere vand. Og det har jeg heldigvis en tank stående af herovre. Godt, vi lige nødt til at hente noget mere vand, men det er ikke så svært. Det er ret tæt på. Den er sgu fuld, den her vandtank her. Så lad os give den noget vand. Sådan der, skide godt. Så kører vi lige over og fylder lidt vand i vores drivhus, og så tror jeg egentlig, det kører. Så er det bare the shit. Ja, refill greenhouse. Jeg skal også lige have min, jeg har sådan en lampe heroppe. Den er lidt fucking op, det er virkelig, hvad sker. Det er sådan noget, der begynder at flimre, og det er virkelig irriterende. Ej, hvor meget vand går der i der? Fuck, der røg lige et par tusind liter vand. Fuck. Gæde, hvor lang tid der så går, før de begynder at give monies. Kan man se det herinde nogle steder? Sådan noget, man skal herover, ikke? Så kan man se waterfield. Jeg ved ikke, jeg tror ikke, de skal være helt fyldt. De skal nok bare have noget, og så begynder de at producere som sådan en passiv indtægt. Jeg tror, det er sådan, det fungerer. Skide godt. Jamen, det er jo nemt nok at finde ud af. Nu har grisene mad, og de har også vand. De har også fået ryddet lidt og sådan noget. Så det burde kunne køre lidt rundt nu. Kan de ikke det? Jo, det er 65%. Okay, de er forholdsvis glade. Der kommer en nyt gris om 4 timer, og de ved, at du tør for korn. Det er ikke så godt. Korn, det er heldigvis noget, vi kan skaffe til dem. Forholdsvis nemt. Lad os lige få den her kørt derover. Bum. Kør den her herover. Og så skal vi til at plante korn på den mark, vi er i gang med at høste i øjeblikket. Det er derfor, jeg høster det nu nemlig. Sådan så, at jeg kan begynde at plante korn der. Lad os lige få det der afsluttet. Godt, skide godt. Du behøver ikke høste endnu. Du er næsten færdig med at høste. Det vil sige, at vi godt kan begynde at så den. Med den her saten her. Jeg skal bare lige pakke den ud. Det er ikke den bredeste såmaskine, fordi jeg skal kun bruge den på én mark, så jeg tænkte, det var nok ikke nødvendigt med at købe den største. Altså. Jeg kunne også godt tænke mig at rykke de der såmaskiner, jeg synes, de står i vejen. Nogle gange, når den store majtaske skal køre her, så støder den sgu ind i dem. Jeg skal også prøve at ikke komme til at plante sunflower, det har jeg ikke lyst til. Kan vi få majs? Der var der, skide godt. Hovendet, hovendet. En vigtig ting, meget vigtig ting, inden vi gør det her, det er, at vi skal lige have fyldt noget gødning i den. Fordi ellers så gøder den ikke jorden, og så mister vi, er det 90% eller er det 30%? Jeg kan ikke huske, hvor mange procent det er, man mister, men det er i hvert fald ikke det værd. Så lad os lige få foldet den her sammen, fylde noget gødning i den, og så give den gas. Jeg tror, jeg har noget gødning stående derinde stadigvæk. Man kan købe sådan nogle tanke, store tanke, som automatisk bliver fyldt op ned på gården. Det koster selvfølgelig hver gang, man så tager fra dem, ikke? Men så vil jeg gerne have refilled noget. Kan den her, den kan sgu da godt have gødning i. Hvorfor fanden kan jeg så ikke lige få gødning? Det er seeds. Det er seeds. Det er den her, vi skal have fat i. Er det ikke det? Jo, det må det være. Vi skal bare kende til den store hvide der, ikke alt andet lort. For satan, man, du kan da bedre forstå, ikke få en skid. Der var nemlig nogen, der skrev til mig i sidste episode. Du behøver slet ikke have den der gødningsspreder der. Du kan faktisk have gødning med i den her. Og det er jo så rigtigt nok. Det er bare mig, der er idiot. Kom nu. Hvorfor kan jeg ikke få lov til at fylde det rigtigt i? Der var den. Ah! Skide godt. Skål. Behøver vi ikke mere. Vi behøver, det skal bare lige være en chat i, sådan så jeg burde godt, han ved, at der skal være gødningsspredning også. Så lad os få den her dingleværk her udspredt, og så lad os få høstet videre her. Eller ikke få høstet, for sødet lidt. Og det er majs, vi sover nu. Skide lækkert. Sådan der. Så er det i gang. Eller... Ah, den her, den har ikke nogen hav foran. Nej, den er rigtig pis. Jamen, så kan vi jo ikke så den endnu. Fordi der er ikke nogen hav på. Det er noget pis, faktisk. Hvor bred er den her? Det er noget med, at den er, hvad er det, 6 meter og sådan noget. Prøv en gang lige at kigge. Sowing machines. Skal have en cultivator hvor foran? Det er simpelthen ikke. Lad os lige på en gang se, hvor er sowing machines. Slurry tanks, det er sowing machines.
Den jeg har købt, det er den her. Det er en 6 meter. Så vi skal have en 6 meter hav, der kan hænge. Den er 4 meter. 6 meter, den står. Den her, den kan man hænge, kan man ikke? Jo, det kan man. 6 meter. Og det er en hav med indbygget trommel. Can culture prepare fields for the next sowing? Kan jeg have den hængende foran? Altså spørgsmål. Det burde jeg jo teorien kunne. Vi sætter ikke den. Vi køber kraftet med lortet. I don't give a shit, man. Køb pis. Vi har penge nok i øjeblikket. Det er ikke det, vi mangler. Så kører jeg sgu lige ned og henter den. Jeg skal også rykke den vogn der. Den står fuldstændig åndssvagt. Det er et vogn, jeg engang brugte til. Jeg prøvede at eksperimentere lidt med, om man kunne sælge træ i sådan en vogn her. Men det endte med, at det var mere buggy og træet røg ud og sådan noget. Det nyttede overhovedet ikke. Det var noget værre rod. Så nu har jeg bare den her vogn stående, som så kan have alt muligt spændende i. Men jeg bruger den så bare ikke til en skid. Fordi jeg åbenbart er så fucking rig. Står bare der, skide godt. Så lad os køre op og hente den nye hav. Godt, så videre tilbage igen. Nu skal vi så have vores såmaskine bagpå. Så skal vi se, om det her det overhovedet virker. En anden ting, jeg lige skal se, inden jeg går for meget i gang med det der, det er, at jeg skal se, at man kan... Kan man rykke solpaneler? Jeg kan sælge dem, jeg kan sgu ikke rykke dem. Nej. Jo, det er fordi, jeg tror, de står i vejen, når jeg skal til at så, især med det her store sæt her, men altså, det må det bare så på den anden led, hvis det endelig er. Så skal jeg bare lige til at fælde nogle træer og sådan noget, det går nok. Så lad os putte den her på. Hold da helt kæft, det tog, mand. XGX. Prøv lige at se det der, mand. Det er jo helt åndssvagt. Så er vi eddermame klar til at få sået noget majs. Er du tosset? Let's do this fucking shit, altså. Der. Og så beder vi bare en eller anden stakkels worker om at multitask for sygt. Kan han det? Kan han finde ud af det her? Det bliver ikke cultivated. Hvorfor gør det ikke det? Nu gør det. Nu gør det ikke. What? Så han overhovedet? Godt være, at den ikke virker sådan. Altså, jeg ved ikke, hvad han laver lige nu. At den er ikke sået, det kan det sgu da ikke være. Så er det, vi har ødelagt spillet i hvert fald. Lad os lige prøve at se her. Growth? Nej. Ikke sået. Okay, så det er sådan noget skuffende pis. Kan man sætte noget bag den her? Nej, det kan man nok heller ikke. Åh, hvor er det nederen? Så det vil sige, vi kan ikke... Det kan vi simpelthen ikke. Jeg prøver lige at koble den der, og se om det her kan lade sig gøre. Kan det, hvis jeg nu bare kører med den her? Pløjer den ned i marken. Nej, det virker ikke den vej, hvis jeg bakker. Virker det så? Ja, det gør det. Pis, så kan det ikke lade sig gøre. Det er sgu noget møg, imens vi finder en frontmonteret en af dem her. Bag, så har jeg lige købt en stor hav til ingen verdens nyt. Det er skuffende. Det vil sige, det bliver en pain in the ass for mig at skulle plante det her. Indtil jeg finder en viable løsning. Så skal jeg have en eller anden lille lortetraktor, der kan skubbe den her rundt. Bare ikke lige det fedeste, vel? Jeg havde lidt håbet, det kunne være sådan et stort tog, der bare kunne gøre det hele. Ligesom vi plejer at have sådan en arbejdsgang-agtigt, men nu skal jeg så til at have igen. Det har jeg ikke gjort lang tid, det må jeg altså sige. Jeg er ikke sygt tilfreds med det, altså ikke. Men om ikke andet, så er traktoren gigantisk i forhold til havnen, så det går nok ret stærkt med at trække lortet. Altså nogenlunde i hvert fald. Nå, pis med det, fuck det, lad os hvad det være. Vi har nogle grise, vi lige skal kigge til en gang, hvis jeg lige sprøjter lidt mere halm ud her. Der er rigtigt halm. Lad os koble den derfra. Okay, herovre. The maple mill is ready to pay a considerably higher price for sugar beet. Det har vi sgu ikke noget af. Piss. Lad os lige kunne se, laver de her egentlig noget? Altså, har de brugt noget? Det har de. Okay, har de så solgt mig noget? Finances, hvor er det henne? Her. Veg, fuel job, biogas, income... Det kan gerne være nogle grønne tal. Harvest income. Property income. Kan jeg vide, om det er med i her? Kan vi se specifikt, hvad der bliver tjent på? Jeg kan bare se, at der er en property income på 25, 25, 25 for solplanerne. Og bum, så er den 28. Så vi tjener på de der. Bare vi tjener omkring 5, 6, 7, 8, 8. Cirka 1500 om dagen per plant. Det er da okay. Er det ikke? Jo, det tror jeg sgu finere. Lad os lige få ryddet det her op. Det er den her lort, jo. Jamen, det var lidt skuffende med den der... den der såmaskine der, den skal have. Jeg ved ikke, om der findes der en såmaskine egentlig, som havrer før den sår de der...
Det er den her, vi har nu, ikke? Den havre. Ikke, der er ikke nogen havre på. Den her. Den kan også så det, men er der havre på den? Den der er der havre på. Er der havre den her? Jeg ser kraftedeme ikke sådan ud. Den er mega stor, men jeg tror ikke, der er nogen havre på inde. Står det på dem? Nej, de skal have kraftet med havs først. Okay, så vi slipper ikke for havning. Det er lidt ærgerligt, så kunne vi godt have købt en lidt federe hav eventuelt. Eller jo mindre der findes en cultivator, der er lavet specifikt til at sidde foran. Den er ikke lavet til at sidde foran. Den var så heller ikke til synligheden lavet til at sidde foran. Ikke mindre der er bakker rundt, men det nytter jo ikke rigtig noget. Så der, den har jeg, sådan en har jeg kørt med. Jeg har kørt med den der, lige præcis den der er der. Den her, sådan en har jeg kørt med i virkeligheden. Og jeg har kørt med den til ugenkendelighed. Altså, virkelig kørt med sådan en vaderstad. Måske ikke lige den model. Jeg havde sådan en, hvor at hjulene sådan flippede op og sådan noget. Virkelig next gen shit. Altså, det var det fandme. Nej, der er ikke noget at gøre. Jo mindre det er en, der er tilpas lille. Den der, den kan heller ikke den der. Nej, de er sgu ikke lavet til det. Det er de fandme ikke. Pis. Der er ikke noget at gøre ved det. Lad os få fordelt noget af det her korn rundt her. Fuck, gris de her. Ja, det er de jo så, ja. Det er fucking gris. Ja, det er du ret i. Det gode er, at så sparer vi sådan set også lidt mad, fordi det her mad, der ligger her, det er jo sådan en god blanding af alting, jo, så det er jo... Det giver også lidt ekstra mad til dem, jo, så jeg ikke behøver at fodre dem lige forløbig. Ej! Ej, for helvede der gris, mand. Prøv nu lige at slappe af med at rode så meget. Jeg er jo i gang med at fandme at fikse det, mand. Og så sprøjter jeg bare shit over det hele, mand. Jeg er fandme næsten færdig. Ej, det er selvfølgelig, det er jo klart jo. Det er jo klart, at ligesom jeg ved at være færdig, så er det jo der, hvor de så begynder at sprede shit over det hele igen. For helvede, det er bare et evighedsjob, det her, altså. Jeg er træt af det. Skal det være med at grise sådan, mand? Fandme det værste. Fandme har jeg aldrig set lignende, altså. Der fik jeg sgu ikke engang det hele. Også bare idiot til at køre den her, jo. Okay, den tom nu, den. Super. Jeg bryder mig ikke om den der animation, der er, hvor den bare lader som om den hælder det hele. Det er ikke så rart. Skide godt. Nu tror jeg, at ja, altså, de begynder at grise igen lige om lidt, så det er sådan lidt meningsløst, det jeg laver heroppe. Men nu tror jeg, at grisene kører sig nogenlunde. Er de ikke nogenlunde tilfredse nu, de der skide grise der? Lige kig. Jo, 65% liderlige er de. Der er stadig korn, water, yes, det hele ser fint ud. Vi kan selvfølgelig godt give dem et weed og lidt barley. Det kunne være, at vi skulle gå ned og hente det ned på gården. Den her, den har... Tanken fuld er ikke det, vi skal bruge der. Vi må hellere lige køre... Jeg ved sgu ikke engang, hvad fanden skal. Jeg skal nok lige have den væk herfra, om ikke andet i hvert fald, så den der såmaskine kan fortsætte. Kør den lige væk. Kør den sgu herover af. Så gør vi sådan, og så smider vi den ud her med røret ude. Sådan så de kan race forbi og tage, hvad der nu er. Lige få den tømt, og så skal vi selvfølgelig i gang med at have noget, vi skal have noget weed og noget, eller noget byg derop. Jeg tror, at jeg tager en lille chat byg, ikke for meget, og så kører jeg op og lige dumper det af, sådan så de har alle de forskellige ting. Nu skal jeg bare lære det her sugar beet, eller ikke det sugar beet, sojabønner væk her, så vi ligger og flyder ind i majtaskeren. Jeg kan godt lide grafikken, altså det er jo fedt nok, det er jo sådan, at det faktisk ser ud nede i majtaskeren. Det er jo ikke noget, de bare har lavet sig om, det er nok sådan, det ser fucking sådan der ud, til mindste detalje stort set. Jeg synes, det er ret imponerende. Den der, kan I se, går sådan en skrå sliske. Den skråt ned. Jeg tror faktisk, det er sådan, man kan tage prøver ind i majtaskeren. Så går sådan, så kan man lige stikke hånden ind lige og tage en prøve af det. Meget smart. Sådan der, men så er det tomt.
Let's get the fuck out. Jeg var allerede inde i... Oh, kæft, jeg var allerede inde i traktoren, jo. For satan. Lad os lige hente noget. Vi skal have noget barley. Det bliver vi nødt til. Vi skal også have en stærkere traktor, mand. Det tager 1000 år, mand. Fuck, mand. Det er så lang tid. Jeg skal i hvert fald ikke sælge korn. Hvis jeg endelig får noget af det der korn, eller majs, kan I kalde det på dansk, så skal det ikke sælges, fordi det tager simpelthen for lang tid for mig at lave det, så det er kun noget, der skal være til grisene. Jeg kan sælge det her. Det er også det bedste at sælge. Og så skal vi have sådan, så vi kun lige nøjagtigt har røven ind under. Startfilling, ingenting. Startfilling der. Okay, så vi fylder her med noget... Vi har sygt meget det der. Start der. Og så ser vi, så har, for indtil vi får 3-4.000 der, bum, og så står vi. Fordi så har vi ikke fået for meget i. Jeg har ikke lyst til at køre det op en helt vogn fuld, og så ikke kunne putte det hele i, og så komme tilbage med sådan chat, det gider jeg ikke. Så nu tager jeg bare en lille chat med, og så må vi se, hvad der sker. Så vent på den, da den er færdig med den mark. Det tager bare 1000 år, mand. Jeg skal køre op. Skål. Det er egentlig meget hyggeligt at sidde og optage, når man er syg. Altså nu, jeg ved godt, det er jo det samme, som jeg gør alle andre dage, når jeg ikke er syg, men det er bare sådan, når man er syg, så er sådan lidt mere skånende job, ikke? Det er rart at have et arbejde, hvor man ikke behøver at rende rundt og bruge en sygt meget energi. Man bare kan sidde og slappe af med en kop kaffe, altså bare chill for the full sake, altså bare chill max. Altså lige før man kan arbejde, mens man er syg. Men også vil sige, hvis man er pisforkølet, så hoster eller kratter halsen, så kan man selvfølgelig ikke filme. Det har jeg oplevet, tror jeg, 4-5 gange i min karriere efterhånden. Det er sådan lidt. Så kan du bare ikke filme, selvom du gerne vil. Men så kan du så eventuelt redigere noget, du har filmet. Jeg har stadig noget ballfed liggende, tror jeg faktisk. Nogle baner. Jeg kan sidde og redigere. Der skal man så speak ind over. Det kan man jo heller ikke. Sådan, ikke? Altså forstår I? Altså. Det er lidt nemmere inde i den bane, jeg har sammen med Benny. Fordi der har vi sådan to om det hele. Så der kan man sådan uddelegere arbejde. Så den ene sørger for, at alle markerne bliver høstet og plantet. Og den anden sørger for, at grisen er glade. Og den slags, ikke? Nu unloader vi det her, og så... Se, der er det, jeg sagde, der skal ikke meget hop. Og så kigger vi. Kan I se? Nu har det stort set alting, undtagen korn. De mangler selvfølgelig også noget sugar beet og potatoes, men det gror vi slet ikke. Vi har slet ikke det der. Det er nok det næste, vi skal ud i, at have nogle kartofler og sådan noget shit. Det eneste problem med kartofler og den slags, det er, at vi kan ikke opbevare det nogen steder. Så vi sådan lidt, der er ikke nogen silo til kartofler eller sugar beets. Hvilket gør det lidt svært. Cleanliness 0%. Jeg tror, at den skal være på 0, så er de gladest. De 85, hvis de havde haft potato eller sugar beets, så havde de været super liderlige lige nu. Men man kan sige, nu går det ret stærkt med at få nye grise, og det er jo også det der pointen. Så ikke lige før, vi bare skulle lade vognen stå herop. Nej, det gider jeg sgu ikke. Jeg tager den med. Jeg tager den med tilbage igen. Jeg skal lige se. Kan man sælge flydende lort nogle steder? Der man kan sælge fast lort. Det der. Det der, det må være flydende lort. Hvor det er biogasplan. Der kan man sælge det flydende. Så lige før vi bare skulle købe den største vogn man kan til lort, og så bare få læsset alt det lort ombord, og så bare tons over til det der bioplant der, og så læsse det af, tjene kassen på det også. Vi får hele tiden indtægter. Man kan sige, lige før det giver, grisene giver jo langt mere tilbage til mig, end jeg offrer på dem. Altså deres lort, deres faste gødning kan... Den faste gødning kan man lave om til, du ved, grøntsager og sælge. Den flydende gødning kan du sælge i sig selv. Og så er der selvfølgelig kød. Grisene kan du sælge for 1.000 kroner stykket. Eller 1.000 dollars stykket. Hvis du selv transporterer dem, så kan du sælge dem for 1.200 stykket. Det koster så 3.000, men hvis du først har en chat grise, så behøver du aldrig købe gris igen jo. Jeg har handballer nok hernede til at kunne forsyne dem i et godt stykke tid, inden jeg skal til at tænke på det igen. Så der er styr på gården, der er sagt med styr på gården for tiden, mand. Det går pissegodt. Fuck, det går godt på gården. Ej. Det var noget. Ja, det gik godt i hvert fald, indtil jeg sidder fast her. Men nu er jeg med, fuck det op, ikke? Kom nu, og så læs af, ikke? Please. Lige til byste chat. Godt, så skal jeg lige se, hvad koster en lortevogn, fordi så tager vi sgu og køber sådan en, så kan jeg transportere ting rundt. De der solpaneler og alt det der, jeg har gang i med grøntsager og sådan noget, det skaffer mig jo sygt mange penge hele tiden, så jeg behøver ikke spare så sygt meget mere, det er super rart. Lad os se engang, hvad koster en lortevogn? Slurry tanks.
der skal vi op i den allerstørste der. Det er et mod, det her, jeg har installeret. Der kan man sige, at man kan få en uden os, som er billigere. Den kan have 30.000 liter i sig. Den skal sidde på en traktor med en dolly, om ikke andet. Så vi kommer nok til at købe sådan en. Den kan have 30.000, koster 45.000. Tank transport liquids. Semi-trailers can be attached by tractor using a dolly. Sådan en har vi. Så hvis vi selekter den. Og vi kan vælge farver. Åh, det skal være rød. Wheel setup. Jeg ved ikke helt, hvad de her white tires, om det er nemmere at slæve rundt på. Design. White. Color. Fuck det, man. Køb pisse, man. Buy. Yes. Og så skal vi selvfølgelig bruge dollyen over fra vores anden havre, så vi skal lige over og pille den af. Derovre skal vi bare se. Oh, nu er der nogen der. Han er færdig med at have. Skide godt. Så kører vi haven. Pakker den sammen. Der ligger noget træ. Undskyld, det er mig, der har smidt rundt med det på et tidspunkt. Jeg ved ikke lige, hvordan fanden det endte derude. Jeg tror bare, det er blevet ravet derude, så stille undervejs. Kører vi lige havn her. Så kører vi lige op og henter vores anden hav, og så går jeg for lige ham her i gang med at så majs, imens jeg er væk, sådan så det er gjort. Og det er på vej. Så det ikke skal fikses med det. Det er skide rart, når man kommer så langt her i gamet, ikke, så er der bare ting at lave hele tiden, og det er hele tiden forskellige ting. Så man bliver ikke sådan træt af bare at sidde og høste og vente. Høste og vente. Her er det bare sådan noget, så kan du lige passe grisene lidt, og så skal du lige hente noget nyt lort, og køre noget lort et eller andet sted hen og sådan noget. Mega nice. Nå, nu fik jeg pakket den sammen, det skal jeg ikke. Den er sat til at så majs. Pisse fedt. Så skal jeg bare lige have bakket til her, og så 3, 2, 1 på. Så fucking majs. Sådan. Så bliver der sået majs. Det er lækkert. Så skal vi se, der har vi vores... Åh, den er stor, mand! Fuck! Nu skal lige have den dolly, der her. Så den der sidder der på den grønne vogn, den skal vi lige have fat i, ellers så kommer vi til at køre tilbage igen og hente den der, ikke lyst til det. Der, og så ser vi... Åh, oh, den er forkert. Jeg skal lige en tand længere tilbage. Q. Sådan der. Så tager vi dolly med. Ses! Skal vi hente vores lortetank? Jeg håber ikke, den bliver for tung, den der vogn. Hvor meget var det, den havde? Den havde 35 tons af lort. Altså, jeg ved ikke engang, vi har så meget lort, men altså, jeg ved ikke engang, hvad det sælger for per kilo. Det er nok ikke så meget. Det var noget med, det var $56 per 1000 liter, ikke? Hvorfor? Jeg ved det ikke, lad os finde ud af det, altså. Sådan der, 3, 2, 1, dyk! Og den smed den så samtidig her også. Det er sådan der, godt lavet. Fede lyde også altid, der kommer. Fuck, den er stor, mand. Det er også sindssygt, mand. Kan eddermame med noget lort den her, det er helt sikkert. Vi kan lige så meget lort den her, som hyggen lukker ud på et år. Det er jo virkelig utroligt, altså det er mængder, der vil noget. Det er det sgu. Wow, vores property income steg lige til 33.840. Shit, man. De giver eddermame godt, så de der skide drivhus der. 33.000, der lå på 25 inden, det giver over, det giver næsten, det giver over 3.000, det giver cirka 3.500 per drivhus, det er eddermame utroligt. Det må jeg nok sige. Der er jeg positivt overrasket. Meget. Så skal vi se, hvis vi så skal op til grisefarmen, uden at køre op den der skide bak, så skal vi rundt her, og så skal vi til venstre herop, og så skal vi til venstre igen lige efter. Så kommer der en lille vej, vi kan køre af. Det lyder som en fornuftig plan. Så er vi fandme ankommet til Grease Town, så lad os få tømt noget lort ned den her, hvis vi kan. Så en gang, vi skal herhen.
Phil Slurry Tank. Jeg ved ikke, hvor meget der overhovedet er hernede i. Jeg kan ikke forestille mig det så meget igen. Ja, det ved jeg ikke. Jeg har faktisk aldrig tømt den. Så det kan godt ske, der er sygt meget. Jeg går lige og finder det der plant, det der biogas-halløjsland her. Hvor fanden er det her? Det er... Åh, oh, det er lige ved siden af! Fuck, hvor fed! Nej, nej, for helvede! Jeg vil ikke herned. Det er så problemet ved at have så mange trakter, der er stadig i gang med at fylde. Holy shit. Vi gerne der. Tag place. Det er jo lige ved siden af. Ej, hvor er det lækkert. Så skal vi ikke engang køre så langt med lortet. Bogstaveligt talt lortet. Hvor meget er der her? Hold da kæft. Der er 50.000 tilbage nu. 6%. Shit. Det vil sige, at den kan have rigtig, rigtig meget det her i. Det er jo rigtig godt, fordi så kan vi jo sådan set... Så kan vi jo lade være med at køre så skide tit. Den er næsten fyldt hele den her vogn. Det er altså... Altså, det er 30 tons lort. Og pis. Sådan der, mand. Sådan edder man med fuld lort. Shit. Vi tjener big money på lort. Jeg glæder mig til at se, hvad vi får ud af det her. Når vi kører ned til biogasplantet hernede, mand. Er du tosset eller tung, mand? Der kan vi lige snyde lidt. Tag en lille genvej her. Okay, hvor skal vi tømme hen? Er det her? Nej, det er det ikke. Kan det være på den anden side så? Man kan putte fast... Jeg tror, man kan putte fast lort i de der siloer der, hvis man har lyst. Så kan man køre det flydende herhen. Eller noget af den stil. Kan man ikke det? Er det ikke her, man gør? Unload. Så bliver der eddermame tømt, mand. Ja, okay, vi tjener ikke så sygt meget på det, men vi får det til gengæld, så slæver vi af med det, kan man sige, så vi ikke har det op på vores gård. Sådan tom. Hvad gav det? 2.400. Okay, det gav ikke særlig meget. Det havde jeg godt forudset lidt. Det giver cirka 46 per 1.000 liter, så det er jo klart. Men det er også fint nok, så slap vi jo af med det, og nu kan vi så sætte den her tank derop de næste 30 år, så kan den bare stå der og blive tømt over egentlig så stille. Kan vide, om man kan sælge fast lort dernede også, fordi så skal vi sgu da til at bare køre. Hvis vi får for meget fast gødning, og vi ikke kan nå at bruge det i vores drivhus, så kan vi bare køre det derned og så tjene kassen på det også. Ja, kassen på det, tjene lidt på det, ikke? Tjene lidt tiny monies, ikke? Ikke big monies, men tiny monies. Det er skide godt, der. Det er skide godt. Det er så sjov, gigs. Du er så sjov. Det kan man ikke, det der. Det kan jeg godt opgive. Hvis jeg nu... Sådan der. Skide godt, så står den der, så kan jeg køre tilbage med det her. Ellers så ser alt det her godt ud. Hvordan har grisene det? Hvor mange griser vi egentlig ved at have nu? Vi har 24 griser. Okay, det er ikke sygt meget. Vi ved, at det er tør for korn. Det er ikke så fedt. Det må vi lige gøre noget ved på et eller andet tidspunkt. Det bliver ikke i dag. I dag der skal vi lige sørge for at have det der majs plantet, og så ved jeg ikke, hvor hurtigt det gror sådan noget skidt der. Det er noget, vi kan komme til at høste nu her. En lille smule af, lige smage på det engang. Lige se. Ah, det var ikke lige noget for os agtigt. Jeg har oplevet, at traktoren har kørt ud af den kant der, ikke? Og så begyndte den bare sådan at lave saltimotaler hele vejen hen over marken, og det var lige bare, der havde været altså et rumskib og sponket ud på marken. Det ser forfærdeligt ud, men ja, det var ikke så heldigt. Så lad os få gjort den store majtasker klar over ved majsmarken med det nye skærebord, og så lige smage lidt på det der, inden vi stopper for i dag, det tror jeg. Det vil folk gerne se. Så kan vi sige, hvis det er mere træfældning, så må vi gøre det på et tidspunkt. Lige nu der er der altså vigtige ting at lave, end at fælde træer. Vi skal også have solgt den gødningsspred der. Vi har ikke rigtig behov for den lige nu. Køber vi lige den her hen. Jeg kan godt lide, at alting er gult. Det er meget pænt. Gul vogn, gul traktor. Og så er det gule afgrøder også. Hov. Jeg skal ikke lykke at smide alting. Der er den der. Pisse fed. Så skal vi lige ind i majtørskeren. Where are you at, my beautiful love? Det er du jo. 0, og så kører vi lige ned og skifter det her. Hvis jeg kan komme til det, nu ved jeg ikke, om jeg har fået kørt det for langt ind i den halv der, til jeg kan komme ind og få fat i det. Jeg tror egentlig, det står mindst i vejen, hvis jeg sætter det her. Lige her. Det der var altså ikke gået i virkeligheden, så har du smadret hele lortet, mand.
Normalt så følger sådan en stativ med en vejtasker, som man kan, altså som man kan sætte lort på, ikke? Det er åbenbart ikke tilfældet lige her. Så vi lige sætte tiden lidt op her, så det går lidt stærkere med at få det der op at køre. Sådan der. Så jeg får et pisse ud. Super. Så skal vi lige op og fylde noget lort op i de der drivhus, inden at det her det gror, så vi kan begynde at høste en lille smule. Det er bare lige smage på det en gang. Sådan der, skide godt. Og så skal vi op til her. Lige sørge for, at de der drivhus lige er fyldt op med shit. Også fordi ellers så hopper shitet sig op, så vi er nødt til at sælge det. Jeg har altså ikke lyst til manuelt at skulle køre ned med lort. Eller bare bruge det her, frem for at skulle køre ned med det. Og det er altså fucking pro til at køre rundt den her, altså. Så 3, 2, 1. Smask! Og så dumper vi det. Lige der, du. Skide godt, så det er fyldt op. Det irriterer mig lidt, at man ikke kan se procentdelen, det er fyldt. Det vil altså gøre det lidt nemmere. Jeg er også lidt ked af det lort, det jeg ikke gav mere. Altså, det kunne godt have givet en lille smule mere, synes jeg. Ærligt talt. Jeg synes, det var lidt nærligt, at det ikke gav mere end, hvad var det, 2.000 eller sådan noget, for 31 tons flydende skrald. Altså, det kunne godt have givet lidt mere. Bare en lille smule. Sådan er det. Nej, hvad sker der? Det der tricks, det her, det er der ikke nogen, der har set før, det er helt sikkert. Fuck, man. Sådan der. Sådan der, pissegodt. Så bakker vi tilbage og kører den her ned, og så skal jeg lige se finanserne, hvor mange de der drivhus egentlig giver. Det kunne være rart, hvis man kunne få et eller andet transport på en eller anden, der automatisk kunne tage det op fra jorden af, så man ikke skulle ligge og skovle det op med maskinen her. Men det gør det vel også lidt sjovere, det er lidt mere udfordrende, kan man sige, hver gang man skal rundt og passe alt det der. Lad os lige se en gang, hvordan de her drivhus her, hvordan har de egentlig finanserne? What are we making money at? Se, du kan se her, der er prisen på, på lort, den er her et eller andet sted. Flydende shit, den er der. 80 kroner, ja, det er sgu ikke meget. Du kan også sælge til Raid Acre Berber. Men det er ikke sygt meget højere. Ballerne, rundballerne giver faktisk en overraskende stor mængde. 486 per fucking rundball. Er du sindssyg, mand. Hvorfor giver de firkantede baller så lidt? Prøv at se, de giver kun 72, og de er dobbelt så store. Eller er det ensilage? Det kan også være ensilage. Ingen ved det endnu. Ingen finder ud af det. Oh, man kan se. Det der, det skulle meget være nede i Pacific Gold Ridge. Pacific Grain vil give super meget for det der lige nu. Så det godt være, at vi lige skulle sætte tid ned. Lige få solgt det egentlig. Så tror jeg, vi må høste noget majs næste gang. Det bliver vi simpelthen nødt til, fordi ellers så... Det er ikke klar endnu. Vi høster majs næste gang. I må have en fantastisk dag. Mit navn er Gex. Jeg er syg. Der kommer ikke så skide mange videoer ud i øjeblikket. Jeg skal nok prøve at fortsætte at producere til jer. Husk, der er link i beskrivelsen til, hvor I kan købe Gex ting. Nu er det ikke for at gå all in sellout, men det er, hvis I har lyst. Der er jo ikke nogen ting, jeg jo ikke får til det, vel? Så I må have en fantastisk dag. Navn er Gex. Vi ses. Er det også, motherfuckers?